Det skal være en sang, som har fulgt mig lige siden starten af 60'erne, hvor ude på Vestfyn. Og den første grillbar er åbnet. Og det var en meget, meget stor begivenhed, og når vi havde øvet hjemme i kælderen hos mine forældre, så gik vi op på den her grillbar og førte os frem. Og alle de tre cykler, de har parkeret ude foran. Men inde i den grillbar, der stod der en jukebox. Og i den jukebox, der sad der en plade med Elvis. Og jeg kunne godt lide bagsiden. Asien kunne jeg ikke så godt lide. Det var Are You Lonesome Tonight. Så nu beskæftigede vi os ikke med. Men bagsiden den her på fynsk, der hedder den Gør Det Nu. Og på engelsk, der hedder den I Gotta Know.